Hej, jeg god formiddag, så vil jeg gerne på vegne af hos Andersen Capital byde velkommen til den her gennemgang af regnskabet for første kvartal 2023 fra Skjern Bank. Mit navn det er Rasmus Køjborg, og som sædvanligt så har vi bankdirektør Per Munk med til at tage os igennem regnskabet her, og sådan de seneste tendenser, og samtidig også forhåbentlig svare på nogle af de spørgsmål, I måtte have derude. Så stor velkommen til dig, Per, første omgang, og også velkommen til jer, der lytter og ser med. Som sagt, så kan I stille nogle spørgsmål ind, og så kommer vi til at publicere dem efterhånden og adressere dem i hvert fald, om ikke andet til sidst, hvis vi ikke når dem undervejs. Vi optager præsentationen også, som vi plejer, og så lægger den op på forskellige platforme efterfølgende, så man kan gense den der. Men med det, så vil jeg egentlig give ordet videre til dig, Per. Værsgo. Ja, tak for det, Rasmus. Ja, velkommen her til mine kommentarer til vores quiz, som vi har sat en overskrift på, der hedder Solid start på 23, for det synes jeg, vi på alle parametre kan stå ved, at vi har fået. En markant forbedring på bundlinjen fra 44 til 84 millioner, primært drevet af sine renteindtægter, den nye rentestruktur, vi har set, som kommer os til gode, hvor indlånsforretningen begynder at blive en forretning frem for en underskudsbutik i alle pengestutter. Vi forandrer egenkapitalen på anno basis med 19%, det er vi godt tilpas med. Det er jeg gladest for, det er egentlig basisresultat fremgangen med 35% til 81 millioner. Kursreguleringer efter et år med ørefiner sidste år har tingene vendt om. Vi har valgt at holde fast i vores investeringsstrategi, som jeg kommer tilbage til senere. Så der har vi en positiv regulering på 10 millioner. Renteforretningen stiger med 26,7% til 141 millioner. Den kommer vi også lige tilbage til. Kigger vi på nedskrivninger, altså boniteten af vores udlånsbog, der har vi udgiftsført 4,9 millioner. Mod sidste år, hvor vi havde en lille tilbageførsel på 100.000. I dag ligger, vi har fastholdt et ledelsesmæssigt skøn på 70 millioner, og vi kommer også lige tilbage til, hvordan det er sammensat. Så er jeg glad for, at vi har haft en udlånsvækst, godt nok en begrænset del af slagsen, på 2,2% i første kvartal, og godt, så 0,8% siden 31.3. Sidste år. Interessant en fremgang. Kapitalmæssigt er vi fint på plads. Med en kapitalprocent på 22,5 hører med, at vi ikke har indregnet første kvartals resultat i kapitalgrundlaget. Det har vi ikke gjort, der er ikke sådan brug for det på det her tidspunkt over, og så sparer vi lidt af revisionsomkostninger osv. Man er jo vist tydeligt. Så har vi opjusteret vores resultatforventninger med to gange til basis mellem 250 til 300 millioner og før skat til 240-280. Så det ser ud til, hvor alle parametre bliver et rigtig fint år, det er tærvel på. Skal vi kigge ind i udbytte, gebyr og renter, jamen der kan vi se, at der på gebyrsiden kører vi en lille smule tilbage fra 55,5 til 52,8. Og det er sådan en forholdsvis simpel butik, som vi driver, der er det relateret til, at den begrænsede aktivitet, eller vigende aktivitet på boligmarkedet, antallet af handler er lavere, end det var i Q1 sidste år, og der havde ikke så mange konverteringer. Altså, der var voldsomt travlt i Q3 og Q4 med specielt skrå konverteringer, hvor folk gik fra fast til variabel rente og fik skåret en masse restgæld af, og det spiller sig ikke på transaktionsantallet og dermed vores indtægt på det. Renteindtægterne stiger markant, kan man se, fra 60 til 98. Udgifterne til renter også deropad, at vi vil være stigende fremadrettet. Det er jo en stigende proces. Der er jo mange renteændringer i første kvartal, og der kommer jo flere her i anden kvartal, og måske også der i tredje, ser det ud til. Så hvis vi går ind og kigger på nettorenteindtægterne, så er der en solid stigning fra 55 til 88 millioner. Og som jeg startede med at sige under de indledende overskrifter, jamen der er det primært på indlånssiden, der er ligesom blevet en forretning ud af det. Som eksempel kan jeg sige, at hos os der har vi cirka 2 milliarder til at stå i Nationalbanken, haft det igennem lang tid. Og indtil renten den begynder at vende rundt sidste år, hvad kostede det? Nu får vi så 2,80, tror det er, og det bliver med væk en ganske stor 60-70 millioner kroners indtægt om året. Så det er drevet af den del. Vores udgifter er også stedet, hvor de her tre år kan vi se fra 48 til 61. Personale lønninger stedet, vi er noget flere. Vi har etableret inden for sidste års tid to nye afdelinger, og også blevet styrket på vores udsatte funktioner. Så
det er omkostninger, vi har talt med efter vores strategiske beslutning om ligesom at øge vores så skal vi spændvidt ud mod kunderne, og dermed sikre fundamentet til at vækste forretningen nyder det fremadrettet. Vi er nu 180 og vejen til fuldtids. Jeg kan sige, at sammenhæng med to nye afdelinger, som er ved at blive kørt ind, har vi ikke planer om yderligere nu. Nu skal vi koncentrere os om at få optimeret det bestående setup. Hvis vi kigger ind i kursreguleringerne, kan man se, hvordan det ser ud på årene. Obligationerne, ja, det, vi lægger også på pænt mange obligationer, og det giver pæne udsving. Begrænset i første kvartal sammenlignet med sidste år, og tak for det. Vi har en stabil, positiv regulering på vores aktier i sektorselskaberne, det er primært JLR-kredit. Og så er der øvrige aktier, som jo også er gået den positive vej her i første kvartal. Og på valutasiden kan vi sådan stort set lige ud. Så der ligger vi egentlig ganske fint. Men synes til investeringsstrategien, der vi naturligvis, ligesom alle andre sikkert har, efter et 2022, hvor man måtte have udgangspunktet, man godt kunne omskrive lagerbøgerne for, hvad der ligesom hang sammen. Der lykkedes det jo også som marked at se både negative udsving på aktieproduktioner samtidig. Vi besluttede at holde fast i vores strategi. Vi ligger meget kort, en varighed på halvanden eller omkring på investeringerne og ligesom stå pinen igennem. Vi tror på, at det er rigtigt på den lange bane, og kigger vi tilbage i tiden, også tilbage fra før de her tre år, vi nu sammenligner med, så har vi et fornuftigt afkast, som vi mener er det rigtige for en bank af vores karakter. Nedskrivning på kunderne. Jamen, der kan vi sige, at det ser jo ikke overraskende, men alligevel måske. Det ser, boniteten i kundemassen ser rigtig, rigtig fint ud. Vi havde en forventning om efter coronaen, hvis vi så tror på, at den er definitivt over, at mange måske specielt erhvervskunder ville få det svært, og måske også nogle private kunder, som følger af stigning af inflation og energipriser, renter osv. Men hvis vi er sluppet utrolig billigt til nu. Der har naturligvis været konkurser på erhvervssiden. De har været få og relativt små, og ikke ramt bogen regnskabsmæssigt, udover hvad vi sådan havde taget højde for nedskrivningsmæssigt. Og kigger vi ind i det private segment, som udgør halvdelen af vores udlån til garantiforretning, så har vi ikke haft udfordringer med nogle segmenter eller kunder, hverken i vores afdelinger i det østlige eller her i Vestjylland, hvor vi har vores gamle base. Så det ser ganske fornuftigt ud. Kigger vi på tværs på rating-kategorierne, jamen der kan vi se, at vi har en stille og rolig forbedring på, at de bedste segmenter kommer til at fylde mere og mere. Så det lys, der er vi meget, meget godt tilfredse med nedskrivningsbilledet. Selvom vi nu i år har en udgiftsførelse på lige 4,9 millioner, som jeg tror, at kun er en krusning i billedet. Så jeg startede med at sige, så har vi fastholdt vores buffer. Det er det med skøn, som vi blev opfordret til for efterhånden 2,5 år siden, 3 år siden, på 70 millioner. Og har så derudover været meget, meget forsigtige i opgørelsen af, specielt på erhvervsarrangementerne, så de er godt polstret med nedskrivningen. Så kundeboniteten ser rigtig, rigtig fint ud, og ser jeg overrasket ud nu, jamen så er det også lidt rigtigt. Jeg havde forventet, at vi havde større udfordringer nu, hvor det er svært at få på dem overhovedet. Vores resultat, dejlige høje lyserøde søjler, før skat fra 84, eller fra 44 til 84 millioner, 21 millioner i skat, og så 62,9 millioner til konsolidering af butikken. Det er vi meget, meget glade for. Kigger vi på balancen, jamen en solid udvikling. Vi har sådan haft den tilgang til vores funding situation, at det er indlån, der skal dække vores butikker. Vi vil meget gerne have en overdækning med de niveauer, vi er på øjeblikket, sådan at der vil sige, at et par milliarder i overskud, eller overdækning i forskel med mindre udlån. Og det holder fint, det er været stigende, og det er ganske, ganske tilfredsstillende, og det giver os en god stabilitet og gode nøgletal på indlånssiden. Derpå, hvis man tillader sig at hoppe over balancen, det er jo sådan kun en sum af primært udlån, indlån og egenkapital i store træskolængder.
På garantisiden, der man kan se, at tingene ikke går helt så hurtigt på boligsiden, som det har gjort. Et fald fra 3 milliarder til knap 2 er et udtryk for, at antallet af bolighandler, eller den andel, vi har fået del i, den følger nok det gamle marked, er noget mindre, end, eller meget mindre end sidste år. Vi har dog kunne se her mod slutningen af første kvartal, at tingene begynder at gå faktisk lidt pænt opad igen. Så vi regner ikke med den trend, vi ser her, hvor der er forsvundet milliarder garantier, vil fortsætte ned af. Det ser ud som om, at vi har set vendepunkter og igen skal til at kigge op af. Det håber vi på. Egenkapitalen, den har jo nyt godt af, at vi har tjent gode penge de senere år. Jeg synes, mange år efterhånden, der er lagt godt 100 millioner til egenkapitalen siden sidste år. Så det er fint. Basisresultatet. Jamen, basisindtægter, solid fremgang på 30 millioner. Som jeg nævnte før, basisudgifter også øges for at ekspandere forretningen af vores udsalgssteder og regionscentre. Så vi øger basisresultatet med godt 20 millioner til etalene 80. Fint niveau, som ligger i den toppen af den øgede udmelding, vi kom ud med for noget tid siden. Så vi har meget stor tro på, at vi kommer rigtig fint igennem de kommende kvartaler og også hele året. Hvis vi kigger lidt på segmenterne, jamen så er der de forskellige grene. Altså vi har sådan et ønske, som vi ikke gør det store for at stimulere, men at vi gerne have en eksponering mod private på 50% og tilsvarende 50% mod erhverv. Og det føles faktisk fint af. Der er ikke nogen væsentlige ændringer i det, vi ser her. Et billede, som passer fint ind i det. Enkelte segmenter, de største vi har, det er landbrug og ejendomsfinansiering, og det er ikke på 10%. Vi har den holdning, at vi vil ikke have nogen segmenter, som udgør mere end 15% af forretningen for at have en stabil eksponeringsfordeling, og den ligger der præcis der, hvor vi gerne vil have den. Kreditformidlingen, det opgør vi og definerer vi som summen af de lån, som vi får lov at distribuere til vores kunder fra Totalkredit og fra DLR-kredit og så naturligvis vores egen udlånsbog. Og vi kan se, at over de sidste par år er bygget 4 milliarder godt og vel på det samlede. God vækst på alle tre. Jeg er specielt faktisk imponeret over, at det er lykkedes at øge Totalkredit eksponering med 0,5 milliarder eller 450 millioner cirka fra sidste år til i år. Når vi tager i betragtning, at der er lavet umådeligt mange konverteringer, hvor der er skåret rigtig meget restgæld af, og antallet af ejendomshandler også har sat sig lidt. Så at vi lykkes med at vækste, det er udtryk for, at vores markedsandel stille og roligt kravler opad. DLR, det er primært relateret til vores landbrug. Vi har en stor og velfungerende landbrugsafdeling, som går rigtig fint, primært centreret ud mod mælkeproducenterne og markdrift. Økologi, så der er nu en eksponering på 4,8 milliarder. Og så vores egen udlånsbog, den har jeg vendt på, der er lagt 600 millioner på sin sidste år. Så vi også på det område, der synes vi er et fint sted. Kigger vi ind i kapitalen, og det skal som sagt tages med det forbehold, at der ikke er indregnet resultatet fra første kvartal, jamen så er vi fint på plads i forhold til alle buffer, alt er indfaset efter reglerne. Og vi har det, vi kan komme bort fra en overdækning på 3%, og den ville så have været 4,2, hvis vi havde valgt at indregne første kvartal. Så der er en god overdækning i forhold til det nødvendige kapital plus alle buffere. Og den fremskrivning, vi har, det er, at vi kører sådan en 10-årig fremskrivning på forskellige scenarier, viser, at vi i fremadrettet vil kunne bygge yderligere kapital op. Vi er til at stille det spørgsmål, hvorfor kører vi så forsigtigt og ikke lade være med at optage supplerende kapital mere end det, vi har i forvejen, og måske øge udbytte udbetaling til aktionærerne. Og der har vi lidt den holdning strategisk, at køber man ind i en skærmbankaktie, så får man en forsigtig og konservativ, nogen til kedelig aktie. Vi vil helst drive forretningen baseret på egne midler fra driften. Så
i det lys, der er det så det, man ligesom skal tage med, når man kigger på os. Vi kunne sagtens optimere på tingene, større udbytte osv. Men vi vil gerne have det aller sidste indfasning af kapitalkravene på plads, offerkravene på plads, og så ser vi ind i en tid, hvor der vil blive væsentligt mere plads til udbytte i de kommende år. Markedsværdien, jamen, kom pænt op. Kursindværdien på 0,89, det synes vi stadigvæk er billigt for en butik, som går så relativt pænt som vores, og tjener i første kvartal 19% egenkapitalforrentning. Men det er det, markedet tilsiger, at vi er værd, og ja, det er så bare sådan, det er. Antallet af aktionærer er ved lidt her i de senere år. Der er ikke noget specielt billede. Vi har stadigvæk tre store aktionærer, som har mere end 5% valgt ud, og resten er fordelt på ganske mange. De fleste er kunder i banken, men vi har set, og så kan jeg klappe hos Andersen på skulderen, at siden vi indgik i samarbejde med hos Andersen, der er der væsentligt flere, som ikke er kunder i banken, som ligesom har fået øje på os og bruger som vores aktier som investeringsobjekt, som man køber og sælger, og det var egentlig formålet med at indgå i samarbejdet. Så vi lever fint med, at antallet er en smule mindre, men vi kan se, at sådan vores kerneaktionærer, som vi definerer som der er kunde i banken, de er der stadigvæk, og så er det dem, der ligger derudover, der ligesom kommer over, og det er fint. Det sidste, jeg har som planche, det er vores kundtilfredshedsanalyse, som vi får lavet en gang om året af Finanssektorens Uddannelsescenter. Spørgerammen på den er den samme som den store landsdækkende EPSI-undersøgelse, som vi desværre er for små til at deltage i. Men der spørgsmålene er det samme. Den eneste forskel er tidspunktet i forhold til EPSI-undersøgelsen for skudte på uger, så er jeg uroligt godt tilpas med at komme med ud om en meget tilfredsstillende kundtilfredshed på 81%, hvor den bedste bank i EPSI-undersøgelsen ligger på 76, og i gennemsnit på 80 i kundebenchmark fra finanssektoren. Det er egentlig kundtilfredsheden, der driver vores udvikling et langt stykke hen ad vejen. Den boks der med det siger kunderne, altså kunderne bliver spurgt direkte om, hvorfor 8 ud af 10, de anbefaler os aktivt. 90% de er ikke i tvivl om, de også er kunde i banken om et år. Og 6 ud af 10 cirka, de kommer som nye kunder til at skrive en henvisning eller fra andre kunder eller relation til medarbejdere. Det er vi meget godt tilfredse med. Jeg tror, det hænger meget godt sammen med, eller fint sammen med, de fire ringe der, som vi definerer vores interessentgrupper. Aktionærerne, ejerbutikken, kunder, medarbejdere og så det lokale samfund, som vi måske gør lidt mere for, noget mere for, end måske man gør i de store institutter. Den der symbiose har vi fået til at spille rigtig fint, og det er egentlig essensen af vores markedsføring og positiv udvikling igennem efter en mange år. Så det var det, jeg sådan havde på den lange, så jeg håber, at der er nogen, der har spørgsmål, eller Rasmus måske har noget, jeg skal uddybe. Det var rigtig fint, Per. Tusind tak for det. Jamen, der er kommet nogle spørgsmål, og jeg har også lidt, vi kan supplere med i hvert fald, men lad os kaste over nogle af de spørgsmål her fra publikum. Der var blandt andet et spørgsmål her, stigende udlån. Hvilke kundegrupper er det, I låner mere ud til? Kan du pege lidt på det? Jeg tror også, man kan se det lidt i den tabel, I har i regnskabet i hvert fald. Ja, vi har som jeg nævnte før, i udgangspunktet, vi gerne vil have cirka halvdelen vores eksponering på både private og erhverv, og det er egentlig begge, der er vokset lidt, så det er nok sådan cirka 1% på hver. Der er ikke nogen enkelte brancher, der sådan er løbet af sted. Så det er egentlig fordelt ud på alle segmenttyper, også de private. Så, ja. Kan det passe, Per, jeg bemærkede, at landbrug var gået en lille bitte smule op, og jeg troede egentlig, jeg havde lidt opfattelsen af, at når det går godt, som det gør for dele af landbruget i hvert fald, så har de måske mere en tendens til at nedbringe deres gæld, men der er måske også kommet nogle nye kunder ind eller noget der. Du har ret, fuldstændig ret. Den der hos os er tosidigt. Vi får en del nye landbrugskunder, og når du så kigger ind i det bestående antal og så videre, så er du ret i, at der tænkes gode penge. Og vi har jo set de her mælkeproducenter, som vi er langt den største del, de har tjent ganske mange penge sidste år og har brugt til at konsolidere nedbringelse af kreditter, geninvesteringer i materiel, valganlæg og så videre og så videre. Så det er rigtigt. Der bliver ikke trukket meget på kreditterne, men vores antal og volumen af landmænd er bare blevet større.
og det er meget godt tilpas med. Godt. Og så er der også en, der spørger lidt her, begynder I at se noget konkurrence på indlån, altså bankerne imellem? Det kunne for eksempel være vedkommende nævner her med noget højrente konti og lignende. Begynder der at komme noget mere af det? Hvis man kigger ud over markedet, som søger ligesom at være på det mobile, med, og i og med, at det er vores eneste fundingkilde, så er vi altid sådan konkurrencedygtige. Jo, der er konkurrence, jeg tror, der på, at det bliver mere intensiveret. Og man kan også sige, kigger man ud over alternativerne til bankindlån, så er det også mulighed for at gå i obligationer og henkætte lidt mere rente pick op på den. Så jeg tror, vi kigger ind i en tid, hvor konkurrencen bliver større på indlån. Men altså, det er ikke noget, vi sådan er voldsomt præget af endnu, men altså, det er stadigvæk en tid, hvor renten den stiger, og de kloge analytikere, de forventer, at der kommer yderligere, måske to, måske der tre rentestigninger, før vi kommer frem til september. Så langt det går den vej der, så tror jeg ikke, trykket bliver så stort, men det kommer, det er ingen tvivl om. Godt. Ja, fordi det er der faktisk også et spørgsmål, der er en her, der han vedkommende lykkeønsker i første omgang med et flot resultat, så det er jo dejligt. Ja. Og så spørger vedkommende, kigger vi ikke ind i netop stigende nettorenteindtægter i Q2 og Q3, samtidig med, at det mest sandsynlige er, at gebyrindtægterne er bundet ud i Q1? Til det første, jo. Stigende renter, ja. Det er ikke tvivl om, og det tror jeg også vil fortsætte i de kommende kvartaler. Og så tror jeg også, at konkurrencen måske vil give lidt større tryk på den del der, som det fortsætter opad. Gebyrsiden i vores butik, den er meget relateret til bolig, salg, formidling, konvertering, ombygning og den slags, hvor vi får lov at deltage med formidling af lån, også direkte lån, regnbøger. Hvis vi kigger på måned for måned hos os, nu er vi jo ikke så små, så vi er nok ikke repræsentativt for markedet, men vi så en januar og februar, som egentlig var ganske, ganske stille. Marts måned er så egentlig været ganske overraskende positiv aktivitetsmæssigt, og det ser ud som om det fortsætter, og det er fortsat i april og fremadrettet. Så jeg tror, at det niveau, vi ser nu på gebyrindtægter i vores butik, det vil holde nogenlunde der, hvor vi er i dag, for resten af kvartalen. Måske med lidt pil op af kvæg, at vi har nye afdelinger, som er kommet ganske godt fra start. Så en lille pil opad på gebyrindtægterne, tror jeg, på pilleren. Ja, og dermed svarer du egentlig også lidt på, for der var et spørgsmål her netop også til boligmarkedet, Per, netop det her med, altså boligmarkedet begynder at se en bedring, og det er egentlig også det, du nævner, i hvert fald har smittet lidt af over på jer også formentlig, og forventer, at I det fortsætter og vil påvirke jer positivt i kommende kvartaler. Det gør jeg, det må jeg sige. Det er sådan forholdsvis lyst på det, lidt overraskende, kan man sige, men på de rentestigninger, der er været, synes jeg ikke, man har set priskorrektioner på udbudspris på fast ejendom, der ligesom har fået en tur ned, men markedet er jo bare så stærkt, specielt nogle geografiske områder, at man ligesom lever med andre steder, og alligevel ser en stigende aktivitet. Så det er stærkt marked, det synes jeg har været på højere igen. Godt. Og hvis vi kigger lidt tilbage på nettorenteindtægterne, jeg tænker dels til selvfølgelig, de øgede renter, det er nok den primære bidragsfaktor, formoder jeg, men I har jo også haft lidt stigende udlån, kommer der ikke lidt derfra, og så den sidste ting, tænker jeg lidt med jeres egenbeholdning, når den bliver rullet over i nogle obligationer med en højere rente, du nævnte, var det en varighed på cirka halvandet år, I havde på den, så den vil jo langsomt komme over i nogle obligationer med en højere rente, der kommer vel også lidt effekt derfra, ikke? Ja, der er en stor effekt for den del der, altså okay. Og det med placeringen af Nationalbanken, altså alene den renteændring, der har været der, er jo voldsom. Og også omlægning obligationsmæssigt. Vi har valgt at holde fast, stort set. Vi er ikke så voldsomt påvirket af, at det gik så skidt, kan man sige, sidste år. Så vi tror på den strategi, vi har haft i nogle år, den er den rigtige. Og så må vi tage de reguleringer, som nu var trælsen, for at sige det på jysk sidste år. Så vi holder fast i den del. Så der er flere faktorer, der gør, at rentesiden er vi sådan rimelig komfortabel med, fordi vi i øjeblikket trækker det samme vej på alle komponenter. Yes. Og så er der en, der spørger lidt her, vedkommende kom til omkring stigende antal konkurser, men det synes ikke rigtigt at ramme bankbranchen på hensættelsessiderne. Hvorfor er det sådan, spørger vedkommende om? Jamen, det er jeg faktisk også selv lidt, skal vi være lidt overrasket over. Vi gjorde det op her forleden dag, siden 1. januar 22, undskyld, der har vi haft 12 erhvervskonkurser. Men de er ikke været store og ikke været hårde. Det er nok primært, og det er så trist, små virksomheder, som ikke har kunnet overleve coronaen, og måske også er blevet ramt hårdt af, at man nu ser tilbage til diverse støtteordninger og udskudt
skat og så videre. Så det kan ikke se i bogen. Og det er så nok også kombineret. Det rammer ikke driften, fordi vi jo igennem sådan tre år er blevet opfordret til at polstre os rigtig godt. Altså vi, som jeg nævnte før, vi har et lidt mere skønt lagt til side til en rigtig regnværsdata på 70 millioner, så mange penge i vores bog. Derudover har vi så været ekstraordinært forsigtige, når vi kigger på det enkelte arrangement, og skal opgøre risikoen. Så hvor de svage arrangementer, hvor nogle af nu er vældet, de har været rigtig godt dækket med diskfondinger. Så jeg tror, det er derfor, for man kan jo tale for os selv, at derfor ikke man kunne se det på vores bog, og det tror jeg måske også igen med for andre institutter. Godt. Og så er der et par spørgsmål, som byder lidt ind i hinanden her. Den kan vi egentlig slutte af med. Det er de sidste, der er her i hvert fald. Der er en, der dels spurgte det her, overvejer I aktietilbagekøb med jeres overdækning taget i betragtning? Og så er der en anden her, der skriver, jeg hylder forsigtighedsprincippet i forhold til kapitalprocenten, altså igen den her overdækning, jeg har. Men har I et givet procentniveau, som I sigter efter, inden et for højt udbytte eller aktietilbagekøb vil blive overvejet, med det momentum, som basisdriften har, så må det niveau selv efter et forsigtighedsprincip snart være nået, konstaterer vedkommende her i hvert fald. Men ja. Ubetragtning, som jeg godt kan være ganske enig i. Jo, for at starte med tilbagekøbsovervejelser først. Jo, det gør vi. Det er en del af overvejelsen, og det er klart, med den stabile indtjening i det høje lag, vi har haft igennem efter nogle år, så giver det meget mere plads. Vi har den holdning, at efter indfasning af alle buffer, så vil vi have en komfortbuffer på toppen af det. Og der kan man diskutere, hvor meget det skal være. Nogle mener, det ikke er nødvendigt, og andre går efter meget højt tal. Vi har sådan en holdning om, at vi skal have en 2-3, måske 4% på toppen af det. Og det når vi også forholdsvis på kort sigt. Og det vil så give mulighed for at være mere, meget mere aggressiv med hensyn til enten tilbagekøb eller udbytte. I hvert fald belønning af aktionæren på de måder, der nu er muligt. Det er ikke særlig, det ved jeg godt, for det er først i det tredje, fjerde kvartal, at hvis ja. Vi drøfter det med bestyrelsen. Men vi er et godt sted, og råderummet bliver større, det kan jeg i hvert fald sige. Og så må vi se, hvad beslutningen så bliver. Og hvis det skulle blive aktuelt og noget, I kunne overveje, har I generalforsamlingsbemyndigelsen til at kunne gøre det, hvis det er sådan, I ville DPR, eller skulle I ud og lave en ekstraordinær generalforsamling for at få det igennem? Vi kan godt lave tilbagekøb. Ja. Den er mulig. Meget fint. Jamen vil du, vi kom igennem det hele her, Per, og ja, tusind tak til dig for at stille op i dag. Tak. Og tak fordi I alle sammen lyttede med. Ha' en god dag og god weekend. Tak i lige måde. Jeg vil også sige tak herfra, og tak til jer, der stillede spørgsmål. God weekend herfra også. Tak for det.